Vi har haft et tværfagligt AT-projekt, hvor vi har arbejdet med vindenergi og energistrategi i fagene fysik og samfundsfag. Vi har arbejdet med en problemformulering af, hvordan energiaftalen for 2012 ser ud, og hvilket omfang vindenergi skal bidrage til Danmarks energiforsyning. Vi har fået udleveret nogle underspørgsmål, som vi har arbejdet med og taget som udgangspunkt i. Materialer og informationer, vi har fundet, har valgt at kun at bruge de mest troværdige kilder. Så som rapporter fra Klima-, Energi- og Bygningsministeriet, eller informationer fra Energistyrelsen, eller artikler fra Jyllandsposten. Til at få svar på vores spørgsmål, valgte vi at bruge den kvalitative metode. Den kvalitative metode giver os mere åbne og dybere besvarelser. Vi valgte så at få fat i politikere, Greenpeace, og forsøgte at få fat i vindmølleproducenter. Vi valgte at sende rigtig mange mails til folk, som vi troede ville have noget med det her at gøre. Men vi ringede også til folk for at få et dybere svar, og det gik også hurtigere. Til fysik gjorde vi brug af den empiriske induktive metode. Den empiriske induktive metode går ud på, at vi går ud og laver en masse observationer, eller man går ud og laver en masse observationer, f.eks. vindmøller og vindhastigheder. Når man har lavet tilstrækkelige observationer, kan man derved gå ud og drage en konklusion og måske se et mønster. Og derved måske udvikle nogle formler. Alle de formler, vi har brugt til vores udregninger, er kommet frem på den her måde. Udover at bruge den naturvidenskabelige metode og samfundsvidenskabelige metode, brugte vi også den hermeneutiske metode. Den går ud på, at vi brugte den lille information, vi faktisk havde om emnet, til at gå ud og søge og indhente mere information. Som derefter blev bearbejdet og brugt til, at vi kunne gå ud og søge endnu mere. For eksempel vidste vi alle godt, at der blev lavet en omfattende energiaftale i år 2012, men vi vidste ikke, hvad den egentlig omfattede, og omkring planerne for fremtiden. Det fandt vi ud af, og derved kunne vi arbejde videre om den viden, vi så fik derefter. 22. marts 2012 indgik regeringen sammen med Venstre, Dansk Folkeparti, Enhedslisten og Det Konservative Folkeparti en energiaftale, som foretager investeringer i vedvarende energi og i forskning, udvikling og demonstration af nye grøn energiteknologier. Aftalens initiativer peger frem mod langsigtede mål om en indstilling til vedvarende energi 2050. Målet for 2020 er, at vedvarende energi kommer op på 30%. Finansloven 2014 blev indgået af Venstre og Det Konservative Folkeparti, og det lægger meget vægt på nye grønne løsninger og teknologier. Men som konsekvens kommer skatter og afgifter på netto 5 milliarder kroner. Det vil sige, at der bliver sat mange penge af, og at der bliver lavet mange planer for, at Danmark bliver i fremtiden afhængig af vedvarende energi. Så er spørgsmålet om alternativ energi kan sikre Danmarks energiforsyning i fremtiden. Som sagt er målet i Danmark, at i år 2020 skal have 30% af sin samlede energiforbrug dækket ved vedvarende energi, som primært skal komme fra vindenergien. Derefter har Danmark sat sig et mål, at i år 2050 at skulle have et samlet energiforbrug på 100% af, som skal bestå af vedvarende energi. Det er et meget ambitiøst mål, da det kræver, at der skal bruges enorme ressourcer på at forbedre teknologien til bl.a. vindmøllebranchen. Men det er dog noget, vi er nødsaget til, fordi omkring 40 år fra nu af, vi har allerede været løbet tør for fossile brændstoffer, som indtil nu er vores primære kilde til energi. Men vi er også som mennesker bygget til at kunne overleve, altså at tilpasse os til de omstændigheder, der er. Så ud fra de forudsætninger og planer, som Danmark allerede har lagt, er det ikke en mulighed, som er uden for rækkevidde. Blandt de mennesker, som vi snakkede med i vores undersøgelse, det var politikere og Greenpeace, og de var også meget optimistiske for denne planen. Vindmøllens energiproduktion afhænger af rigtig mange ting. En af de vigtigste ting for en vindmølle kan lave energi er selvfølgelig effekten af vinden. Vindens effekt kan beregnes som p-vind lige med halv gange luftens intensitet gange arealen, som rotoren overstøder, gange vindens hastighed i tredje. Hvis man fx tager 6 meter per sekund som vindens hastighed og bruger vindmøllen 90-3 megawatt vindmøllen. Luftintensitet ligger på 1,2 kilo
per kubikmeter. Og A, som er det areal, som Rosen overstøger, ligger på 6.362 kvadratmeter. Hvis man så får de tal ind i formlen, bliver p-vind lige med 825 kW. Det vil sige, at når vindens hastighed er på 6 meter per sekund, er vindens effekt på 825 kW. Selve møllens effekt, altså det antal kilowatt, der kan udnytte vinden, ligger for 6 meter per sekund på 400 kW, og det er noget, vi afløser fra en tabel. Derved kan vi så begynde at beregne møllens nedvirkning, også kaldet CP. CP er lige med P mølle, divideret med P vind, gange 100%. Det giver 48,5%. Det er måske ikke meget, men der er en lov, der siger, at en vindmølle højst skal udnytte 59% af den kinesiske energi i vinden til mekanisk energi. Som bilag 1 har jeg lagt en graf, der viser møllens nyttevirkning med forskellige vindhastigheder. Fordelingen. Når man finder ud af, hvor hyppigt det blæser med et bestemt vindhastighed på et bestemt sted, kan man bruge en matematisk metode, som hedder Weibull-fordelingen. Det viser sandsynligheden for, at vinden blæser med en fart mindre end x. Formlen lyder hx lige med 1 minus eksponentiel parentes minus parentes vindhastigheden divideret med skalafaktoren parentes slut formfaktoren opløftet parentes slut. Fordelingen er bestemt i to parametre A og C, der afhænger af landskabet højde og jordflade. Som bilag har jeg både lagt formlen og grafen, der viser vejlbundfordelingen som sandsynligheden for, at vinden blæser med en fart mindre end x. Efter man har fundet ud af sandsynligheden for, at vinden blæser med en fart mindre end x, kan man finde sandsynligheden for, at vinden blæser med et x antal meter per sekund. I hjælp af formlen lille h x lige med h, parentes vindhastigheden plus en halv, parentes slut minus h, parentes vindhastigheden minus en halv, parentes slut. Og derved kan man så se 6 meter per sekund ind i formen. Og det vil så give, at sandsynligheden for, at x, altså 6 meter per sekund, blæser omkring 10%. Sidst kan man så gøre en beregning, hvad en møllemølle producerer energi på et år. Ved at tage udgangspunkt i møllens effektkurve, som fortæller noget om vindhastigheden og hyppighedsfordelingen af den pågældende vindhastighed. Det giver af effekt og tid, kan vi beregne meget effekt, der er brugt for den bestemte vindhastighed for et år, ved at formle tid er lige med h gange 365 dage gange 24 timer. Og det så er lige med antal timer, at vinden blæser med den pågældende vindhastighed. Eksempel for 6 meter per sekund, og man sætter tallet ind, giver det 867 timer om året, hvor den blæser med 6 meter per sekund. Derefter kan vi så gå ind og bestemme antal megawatt-timer, som vi producerer ved den pågældende vindhastighed. Og det er så formlen E kin, altså kinetisk energi, er lige med P mølle gange tid. Det giver så 347 megawatt-timer om året. Hvis du så gør det for alle vindhastigheder, kan du finde ud af, hvor meget vindmøllen producerer energi hele året rundt. Den her vindmølle, når man regner alt sammen, producerer 9.033,5 megawatt-timer om året. Så kan man også diskutere de politiske og fysiske argumenter for at placere vindmøller. For eksempel, at ved hjælp af vedvarende energi kan Danmark være mere uafhængig af lande, som sælger fossile brændstoffer og gas og olie. Danmark er godt stillet, fordi vi har gode vindressourcer og mange kraftige vinde. Dog er nogle af problemerne, som man står overfor, at vindmøller på landet kan være meget forstyrrende for naboer, fordi den lavfrekvente støj kan høres op til 3 km langt væk fra vindmøllen, og det kan give søvnproblemer og stress til naboer. Samtidig er problemet ved vindmøller til at på huset, at huspriserne har en tendens til at falde, og derfor er ønsket fra kommunernes side at forstå vindmølleparker, fordi det kan give en konflikt mellem staten og kommunerne, fordi efterspørgselen på boliger tæt på vindmølleparker er stærkt faldende. Så har vi stillet spørgsmål, om Folketinget har valgt den rette energistrategi. Vi har stillet et par spørgsmål til nogen, der har forstand på det. Vi har stillet to spørgsmål til to politikere fra forskellige partier. Så har vi spurgt en fra Greenpeace, og så har vi spurgt en mand som rådgiver og rent klimatisk og politisk. Og ud fra spørgsmålet, som vi har stillet med en kvalitativ metode,
kan vi konkludere, at alle de spurgte havde nogenlunde den samme holdning til vedvarende energi. Der er dog en lille uenighed med selve aftalen. Enhedslisten er ikke så enige om ideen med biomasse, da det kan gå ind og forstyrre landbruget og deres produkter. Der er Socialdemokraterne derimod ikke så, eller det ser de bort fra. Men overordnet er de alle sammen enige om, at det er en god idé, og at den er realistisk, selvom den kommer til at koste rigtig mange ressourcer. Så ud fra svarene kan vi konkludere, at det er en god idé, da det har meget ambitiøse mål og stiller høje krav. Spørgsmålet er så, om teknologien rent faktisk kan følge med, og det ikke bliver alt for omkostningsfuldt. Så har vi også lavet en konklusion ud fra problemformuleringen og de underspørgsmål, vi har lavet. Aftalen fra den 22. marts 2012 dækker over investeringer i vedvarende energi, energieffektivitet, energisystemet og i forskning, udvikling og demonstration af den nye grønne energiteknologi. Aftalen handler om at omstille til vedvarende energi til 2050. Danmarks mål er, at 30% af energiforbruget i 2020 skal være dækket af vedvarende energi. Og ud af de 30% skal størstedelen af energien være af vindenergi. Og energiaftalen ligger meget op til, at i fremtiden man skal bruge mange flere ressourcer på det. Men vil de følgende år finde de mest egnede steder til at placere vindmøllerne i hele Danmark og med de bedste vindmøller. Man kommer til at bruge vindmøllefordelingen og formlerne for hvor effektiv en vindmølle er meget i fremtiden. Ud fra de mennesker, som jeg har snakket med, er vedvarende energi fra vindmøller det, vi skal satse på fremtiden. Danmark er i verdenseliten på udvikling og produktion i områder som energiudnyttelse, energieffektivitet og vedvarende energiproduktion. Det betyder meget store vækstmuligheder med industriarbejdspladser. Man regner med, at de kommende år skaber tusindvis af arbejdspladser i Vestjylland på grund af offshore-produktion og i Sønderjylland på grund af energieffektive teknologier. Hvis vi havde haft tiden til videre undersøgelser og gå mere i dybden, så ville det have været hensigtsmæssigt at sammenligne Danmarks mål med andre lande og hvor langt det er i forhold til Danmark vedrørende teknologi og fremskridt. Man kunne gå mere i dybden med, hvilke store projekter der er i gang, eller i fremtiden skal til at i gang, for at nå de mål inden 2020 og 2050.